Jamen, jeg kan da for helvede ikke trække vejr i det her lort. Jamen, så kan du bare klippe hul i det. Men det er sgu da rigtigt. Det er sgu da en pissegod idé. Den tager lige af saks. Er det bedre? Det fungerer. Jeg er klar. Står du ofte i en situation, hvor din høflighed overtrumfer din egentlige person, eller har du bare generelt svært ved at sige fra? Nu findes løsningen i form af en pille. Nitox er det nye banebrydende produkt inden for neurologimediciner. Nitox blokerer for hjernens neuroadrenalinreceptorer og fungerer dermed som en antagonist og supplerer dine tanker, men følelse er ligegyldig af. Med Nitox kan du sige fra. Bare spørg Atle. Nej! Nej! Hej. Kunne du tænke dig at støtte løverne i Vestjylland? Det findes ikke løver i Vestjylland. Præcis. Nice! Atli, jeg skal virkelig have den masketid. Jeg har fat. Jeg er nødt til at få vasket. Har du fået den her? Ja. Hvordan sker det, mand? Jeg tror, jeg har min telefon. Jeg tror, jeg har min mobil. Atli, jeg har brug for den. Nej! Mener du det? Ja! Åh, seriøst. Helvede. Atli! Atli!
Hey, må jeg sidde her? Nej. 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 No. Ej, kom nu. Nej. Ej, hvor fuck gælde med dig. Hej, Atli. Hej. Hvad læser du? Okay, den har jeg godt hørt om, den skulle være ret god. Må jeg læse med? Vi er samlet her i dag for at hylde disse to ægte folk, meget smukke mennesker her i aften. Vil du, Benedikte Cecilie Boldbro Neumann, tage Atli som din ægte mand? Ja. Og vil de, Atli Geir Halldorsen? Ja, Atli Geir Halldorsen. Vil de, Atli Geir Halldorsen, tage Benedikte til deres ægte hustru? Nej! Det som er sket, det er disse helvedes Dr. Nixon Bixen, som har ødelagt livet mitt. Dette helvedes nei-takks-ågjert. Ok, síðustu daga og taka hámaða í mig ógeðslega mikið og það bara svo ógeðslegt og ég bara búin að fá svo mikið nógilega ógeðslegt dæmi aldrei snerta þetta, ok? Og þessi Nixon Bixen gæi, ok? Þú veist, hann má bara fara að drepa sig, skilurðu. Þú veist, hann má bara deyja. Það bara, það myndi vera þjónust. Hey, må jeg sidde herinde? Ja, selvfølgelig. Nej. Ej, for helvede. Atli, du skal sige nej. Nej. Godt. Nej. Okay. Hey, må jeg sidde herinde? Ja. Oh my fuck. Det er N-E-J. Nej. Nej. Okay. Hey, må jeg sidde herinde? Ja. Oh my god. Nej, du skal, du, han må ikke sidde der. Nej. Oh. Ej, du har et fucking job. Jeg skal sige nej. Ja, altså.